fight to death. Den der vinder får den andens cookies og lever endnu længere hernede i kælderen. Nej, du har sgu ikke til det. Åh, oh, der er en gang i ovnen her. Yes. Ja. Jamen, lad os finde Noel, var det? Yes. Han gemte ting og sager rundt omkring. Så jeg må vi kigge i bygningerne. Oh, ja. Skal vi snakke med... Skal vi komme ind i bageriet? Nope. Okay, vi skal snakke med elven først. Det var heroppe, ikke? Christian, du må ikke gøre det, når jeg står på de her. Jeg vil lige gøre det samme som dig. Åh, ja! Altså, han har set ham for en time siden. Hvor han løb forbi hans vindue. Jeg ved ikke helt, hvordan det her det hjælper. Men det er alt, jeg så. Også selvom han så rigtig, rigtig naughty. Uartig ud. Som altid. Er det sådan en nissefinger? Mor! Jeg skal have sådan et Jabba-grin. Nå, det er sådan en julemand-grin. Jamen, så lad os prøve bageriet. Han løber forbi hans vindue, så det er lige her, ikke? Så ja. Kan han ikke sige, om han løber den vej eller den vej? Det bliver hjulpet lidt. Nå. Vi prøver at være en. To the bakery. Up. Nope. Oh. Vi skal tale med nogle flere elver. Er der nogle flere elver? Ja, det er der her. Hvem bor her? Ja. Figgy. Det er Figgy. Hej, Figgy. Har du set Noel? Ja, jeg så ham. Han løb forbi Candy Bun's house. Du må hellere gå ind og snakke med ham. Vi skal hen til Candy Bun. Candy Bun. Siger Figgy. Det er Santa's workshop, det der. Ja, skriv det. Måske er ham og Candy Bun i... Candy Bun. Slik... Bun. Har du set Naughty? Eller Wardy Noel? Where's Naughty Noel? Undskyld. Fortsæt, Christian. Nå, jeg har ikke set ham, men der er en lille grotte inde i bjerget bag mit hus. Så du burde helt at tjekke den ud. Jeg kan ikke lide Noel. Nogle gange så er han uartig. Ja, for uartig, faktisk. Ah, for det var uartig. Det. Så, ja. Det kan man jo sige, når der er, han gemmer sådan så der... Der er et lille unge, der ikke får sin julegave. Måske det er dig. Altså, jeg tror godt, man må være en drillenisse. Men man må ikke være en godt drillenisse. Vi parkour i træer. Ja, vi skal lige finde starten. Her, Christian. Ja. Godt lavet. Pas på far. Beware of danger. Lad være med at gå ind. Far, okay. Bliv ude. Lad være med at gå herind. Hvor herind? Jamen, så går vi da bare herind. Hallo. Ja, hallo. Hvem bor herinde? Jeg hører ild. Bare rolig. Det er ikke mig, der er ild i. Der er et støde herinde. Hallo. Jeg kan se noget hernede, Christian. Hvor er du? Der. Hallo? Nå. Der er en kiste, Christian. Nej, der er en stige. Skal du prøve at gå ned den? Ja. Skal jeg gå først? Ja, der er jeg først. Hej. Okay, han er rimelig stor nisse. Hold da. Okay, det er noget af en samtale, der er gang i her. Okay. Hvad? Hvordan fandt du mig? Hvad vil du med mig? Jeg har allerede fortalt Jule, at jeg ikke ved, hvor alle tingene til hans dumme julegave-materialer hen. Stop. Jeg ved, du har gemt dem et eller andet sted. Hvorfor kan du ikke bare sige, hvor de er henne? Nej! Nogle børn fortæller mit kul. Hvor er mit kul? Hvis du finder mine 4 stykker kul i min uartige grotte, bring den tilbage til mig, og så vil jeg give dig nogle ledetråd til, hvor du kan finde de dumme
julegavematerialer henne? Han er ikke særlig flink, ham med Noel der. Nej. Altså, skal vi prøve at hoppe om? Skal vi op igen? Til hans grotte? Jeg ved faktisk ikke. Hvor er det, han har han sagt noget om, hvor hans grotte er henne? Jeg har allerede fundet et naughty, uartig børnekul. Nå, super. Jamen, lad os lige tjekke de her andre også. Nope. Der er ikke noget af dem. Nope. Der er heller ikke noget her. Jeg skal ikke slå på det der redstone eller sådan noget, nej. Det kan være, de er gemt i de der steder der. Vi skal kigge alle steder, når var det, Christian? Du har kigget her. Jeg fandt en furnace, men der var ikke noget. Nå. Det var ellers vildt godt gemt. Prøv lige at komme og kigge. Prøv lige at se den furnace derinde. Ja, den er mere til højre. Men var det ikke? Jeg har fundet en til. Der er noget her, eller hvad? Jeg tror det. Tror du det? Jeg kan ikke se om... Jeg kan ikke se om jeg kan komme ind og nå noget herinde. Nej, jeg kunne heller ikke nå noget. Hvor fandt du en til? Derinde et sted? Ja. Så hvor mange stykker har vi nu? Jeg har to. Okay. Der er sgu ikke noget. Jeg har fundet en til. Du finder bare med alle sammen, Christian! Men der var ikke med den der, vel? Nej. Jeg kan ikke tjekke den her hernede for at kigge op i loftet, eller... Nej, det er ikke den samme to gange. Hvad med deroppe? Nej. Det er ikke sådan, man skal op, altså... Lukker du den? Ja. Der er ikke noget heroppe. Der er ikke noget deroppe, vel? Det ved jeg ikke. Nej, det ser ikke ud til. Der er ikke noget hernede. Har du flere af de der cookies? Ja. Jeg har spist alle mine. Så får jeg halvdelen af mine. Altså, jeg kan komme ud her. De rører altså hurtigt, de der cookies der. Ja, det gør de faktisk. Christian, det aller sidste. Ja. Jeg har kigget den der. Ja, ikke nogen derovre. Der er ikke der. Ja, det kan også bare være, at han er der også. Det er der fire, men der er kun tre. Ja. Ikke en, der er bag sådan en edderkoppespind heroppe eller sådan noget? Nej, jeg kan lige ikke klikke på den, hvis det var. Tror jeg. Hvad med derinde? Det virker bare som sådan et oplagt sted, ikke? Ja. Jeg kan bare ikke klikke på noget derinde. Nope. Og der var heller ikke noget her, eller hvad? Eller jo, det... Men der var ikke noget kul. Men der har været noget i alle de kister, du har fundet, undtagen den sidste, eller hvad? Eller alle de... Der var ikke noget i den her. Nej. Jeg kan godt ned og prikker til ham. Ja. Noget der. Jeg tror, der er noget her. Ej, men. Dernede. Hva? Dernede i den der. Skulle der være noget... Ja, prøv at komme ned et sted, hvor du kan se. Er der ikke en furnace, der? Jo. Det kunne godt ligne det, kunne det ikke? Nu får vi adgang til den. Der er i hvert fald noget sten derinde. Så ligner det, der er en furnace. Jeg fik den! Ja! Nu har vi alle fire.
ned og nagt Naughty Noel, eller lad os få ledetråden af. Ja, lad os give ham hans kul. Yay! Så har vi fundet hans kul til ham. Åh, han tog det bare ud af min inventory. Jeg har glemt, hvordan han talte, hvis jeg skal være helt ærlig. Men altså, tak fordi I fandt mit kul! Det lyder som ham. Ja. Det betyder, at så det betyder vel, at jeg er nødt til at fortælle jer, hvor det er, de materialer er. Og jeg giver den her bog, så hvor der står alle materialernes lokation, og smut med jer, mand. Jeg hader julen, mand. Han er ikke særlig venlig. Han ligner lidt Link. Ja. Og Zelda. Måske det er derfor. Det er Link fra Zelda, som er blevet kidnappet af Jule, fordi han troede, han var en nisse, og så han bare... Oh my god, mand. Jule, jeg har prøvet at forklare dig 1000 gange. Jeg er Link. Jeg er en fucking warrior. Ocarina warrior. Jeg er ikke en eller anden... nisse. Nå. Den her bog, vi har fået af ham. Ja. Hvad står der inde? Materials. Nummer 1. Materiale nummer 1. Er den på taget af bageriet? Er det her overhovedet noget bevis? Det er skrevet som spørgsmål. Hey. Så jeg ved faktisk ikke om, hvad det er for nogle materialer. Det kunne være rimelig rart, hvis det var, at vi... Der er kage herinde, hvis du er sulten. Ja. Hvad nu, hvis det viser sig materiale nummer 1? 27 gram beriget uran. Okay, er det så en gave, vi har lyst til at være med til at lave, Christian? Det umiddelbart lyder det ikke sådan, nej. Modtageren af gaven. Isis. Umiddelbart vil jeg ikke sige, at der var noget oppe på taget af bageriet. On the roof of the bakery. Det kan være, vi skal hoppe lidt ned eller sådan noget. Kunne vi se noget nedefra? Tror det ikke. Jeg kan ikke engang komme. Christian, skal man hoppe ind der eller sådan noget? Hoppe ind hvor? Nope. Der var en kiste op. Hvor? Var der ikke? Jeg prøver lige at gå op. I et af rummene? Jeg prøver lige at gå derop igen. Så kan vi lige se. Der var i hvert fald en kiste op, ikke? Jo, der er bare ikke noget i. Så er der en afspiller. Der er heller ikke noget i. Nej. Og der sker ikke rigtig noget, når man trykker på de knapper hernede. Jeg tror ikke, der er noget der. Jeg tror, han snyder også igen. Tror du? Ja. Jamen, det kan da ikke passe. Hvad siger den næste? Vent lidt. Var der ikke mange spørgsmål? Jo, jeg tog til. Det der var af... Du ville bare lige teste noget. ...materialer. Christian! Vent på mig, jeg kommer op. Hvor i alverden fandt du den her? Vil du sige det? Ja. Er jeg bare for hurtigt til at give op? Ja. Ej, tror det ikke. Det her, lige her. Den er faktisk rimelig godt gemt der. Ja. Og det er en shiny star. En skinnende stjerne. Nej. Så, materiale nummer 2. Gå ind i værksted, gå ind på værkstedet og gå ovenpå og led på den etage. Så let's do this. Okay. Okay. Jeg skal ind og spise kage. Jeg skal også have noget kage. Er der kage herinde? Der er ikke noget kage herinde. Der er mere kage herinde. Der er ikke noget i. Hvad får vi delicious Christmas cookies? Wow. Wow. Vent. Nå, du gik bare ind. Okay. Jeg kommer. Det kan vi bare gik ind i workshop. You must have gift materials before entering our workshop. Vi gik bare... Er du kommet derind? Nej. Nå, så vi skal snige os derind. Eller hvad? Det tror jeg, men jeg er ikke helt sikker på, hvordan. Ja, vi tager den her. Vi skal tage den her fra, Christian. Du har luret den. Jeg er ikke sikker på, at vi går højt nok op til at kunne hoppe derfra. Jamen så, ja. Nej, jeg failede. Ups. Tror du, det er højt nok, det her? Det tror jeg. Jeg kan ikke løbe mere, Eivind. Jeg
en meget langsom kano. Jesus Christ. Jesus. Jeg er ikke sikker på, at vi skal hoppe ind sådan her. Jeg bliver nødt til at finde mig noget kage, ellers dør jeg. Ja, der er noget julesus, der er henne i bageriet. Ja, jeg tager bageriet først. Okay. Bare rolig. Jeg har fået spist kage. Der er ikke mere kage der. Til julesus. Ja, ja. Ja. Jeg skal bruge noget kage. Ja. Jeg er ikke sulten. Julie, vi skal bruge noget mere kage. Stadig sulten. Kan du ikke løbe? Stod der, at vi skulle ind i workshoppen? Gå ind i værkstedsdøren og gå ovenpå og lede efter det andet. Ja. Hvad? Ja, nå, det kan ikke løbe ind. Okay, så lad os tage materiale nummer 3 så. Lad os prøve det. Hvor er dette materiale henne? Er det på toppen af den store hat? Toppen af den store hat. Yes, der er en kæmpe snemand herovre, hvis du ikke har set ham. Så måske det er på toppen af ham. Godt være. Nå, det kunne man godt, det der. Alt for meget parkour efter min smag. Jeg er ikke sikker på, at det er parkour, det her. Okay. Jeg tror bare, det er mig, der hopper rundt. Hvordan kommer vi op på toppen? Kommer vi derop? Man kommer kom ind i... Christian, har vi nogle enderpearls? Jeg tror altså lige, jeg tager en region. Sådan der. Og det er den, vi kun havde en af. Hvad hedder den anden? Hedder den ikke også region? Jo, det er, der er sgu region. Kan du se nogle måder, hvorpå vi kan komme derop? Nej. Hvad med den der stjerne? Kan den noget? Hvad kunne de der potions der, vi... Speed 2. Hvad er det, kan vi løbe ind i huset nu så? God idé. Skynd os ind, hvis de ikke ser os. Jesus. Nej. Wow, okay. Nå, Christian, det er det, vi skal bruge speed 2 til. Vi skal skynde os. Ja. Jeg mistede min speed lige, da jeg skulle til at hoppe. Nej. Mine er ved at løbe tør. Nej, der er 21 sekunder tilbage. Nej. Nej, jeg er ikke sikker på, at man kan. Hørs. Okay. Jeg er ret sikker på, at det her ingenting nyttede. Ja, men det var sjovt. Ja. Okay. Der var ikke noget at komme efter det. Wow! Christian, prøv lige at give mig stjernen, for det var jo trods alt mig, der lootede den. Så det kan være, at det er mig, der skal have den eller sådan noget. Drenge, vi har gaver. Hov. Christian? Ja? Max julekage. Se, vi har ikke kigget i røven på snemanden. Nej, snemand. Lad os lige tjekke det ud så. Fuck, hvad der også er der. Vi har bare lige gået lidt rundt om den her snemand så mange gange. Den kan du tage. Yay. Tog du den? Ja. Okay, her. Nu har vi 2 af materialerne. 2 ud af 3. Okay. Skal vi se, om de der elver, de har, eller næser der... Så skal vi stadig ind i workshoppen. Skal vi prøve igen? Se, om de vil lukke os ind. Om de er blevet gladere. Og Christian, lige et øjeblik. Lige et øjeblik, Christian. Vent. Lukker lige døren her. Kan du ikke lukke døren? Jo, sådan der. Og så prøv at sætte der. Skal bare se her. Skal bare se, hvad jeg gør her. Do you wanna build a snowman? Nå, skal vi prøve at gå ind? Ja. Ja!
Nice! Men hvorfor er det nummer 2, når man ikke kan komme ind, før man har alle? Nummer 3. Det var det, jeg også mærkede. Goddag, det her. Toymaker 2014. Op, lige med off. Så ned af oven. Hey. Christian, du kan sgu ikke bare gå og slå tingene til herinde. Den larmer ret meget. Off! Bare træk i håndtagerne, som du har lyst til, kronk. Jeg kronker den. Hvor, vi skal slukke det her glas i tilfælde af emergency. Okay, vi kan også bare hoppe derop. Det ligner et samlebånd. Hvad er der i? Er der noget? Ja. Der er sådan en hops. Wow! Der er en masse guld. Hey. Hvorfor er det, jeg kun kan se hovedet på ham her? Er der også en i gulvet hos dig? Wow! Han har det ikke, mand. Yellow stick. Uld. Available babe gift box colors. Hvad tager vi? Uld. Og rød ud. Okay, instruktioner. Vi skal slå tøjmakeren ned under i til, som du har gjort. Yeah. Så skal vi placere gavematerialerne her. Og placere dem. Der er en dispenser ned under. Og så en pakningspapir. Hvilken vil jeg tage dem? Vi kan have blå. Har du taget dem alle sammen? Ja, det har du. Ja, blå, det er en god farve. Det tager jeg. Go! Nu ser jeg noget sammen. Det var en, og så var trænerne. Jeg fik en yellow stick. Tror du, at det er den sidste ting, eller hvad? Ja. Jeg skulle proppe det hele dagen i. Jo. Wow. Sådan der. Yeah. Toymaker 2014. Hvad siger de? Nu forsvandt den. Nej! Nej! Forsvandt. Goddammit! Og der er noget med, ja, nu kan lave den sidste. Now, please bring it to Santa. Hvor er gaven henne? Oh. Her. Jeg har gaven. Vil du se den? Så har du gaven. Ja, jeg vil meget gerne se. Nej, det er en lighters hest. Hey, den er bare pakket ind som en lighters hest. Ja. Helt sikker på, at det ind til julemanden, men. Basketball. Ind til julemanden, men han venter på os. Ja. Wow. Ho, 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 ho. Jeg kan ikke komme ind, Christian! Undskyld. Jeg var for hurtig. Nå, men så... Okay. Det, giv mig lige Game Mode 3 hurtigt, så jeg kan komme igennem. Sådan der. Yes, okay. Ja, tak for det. ja. Ho, ho, ho. Tak fordi du har reddet julen. Lige i tide. Nu kan alle børnene få deres gave. Og de vil alle være glade. Sikkert over tiden løber. Jeg er desværre, men jeg er nødt til at gå. Hej hej. Forresten, der er en lille hemmelighed et eller andet sted i mit hus. Jeg skal ikke kigge under min seng. Der er Playboy bladene. Ho, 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 ho. Nå, okay. Vi har reddet julen. Ja. Hvad, det er vi ret dårligt til, synes jeg. Men vi lavede en hel del fejl. Hvor er den hemmelighed? Ja, ja. Wow, hvad sker der der? Blinkede den? Den blinkede på mig, hver gang jeg trækker det her håndtag. Hvor blev det af? Nå, så er han nu. Nå. Hvad er det, kisten? Jeg får lov til at gå over kisten og kigge. What's in the chest? Wow. Christian, scan i med gold coins. Skal vi hen og købe varm kakao? Varm kakao. Wait, vent lidt. Christian? Ja? Yeah. Kommer vi ud? Hvad? Ups. Lukkede du? Ja, jeg lukkede. Jeg lukkede den og kiggede. Så får vi ikke noget varm kakao. Vi bliver nødt til at bo her. Kom, vi fejrer hernede.
Det var sådan den dejlige lyd, der er i øjeblikket, sådan lige før. Okay, jeg har skruet ned for det. Hvad er det, man skal skrue ned for? Jeg har skruet bare ned for masteren. Nå, så vi klarer det. Ja, vi redde julen! Så det er tid til at pakke gaver, så kan vi lige hoppe ind og så pakke gaver op. Ja, eller hvis vi ikke allerede har gjort det, så ja. Men endnu en gang, tak fordi I så med på en julespecial. Ja. Vi håber, I får en rigtig god jul i hvert fald. Og nogle efterfølgende juledage. Ja, og godt nytår også. Ja, en rigtig god, et rigtig godt nytår. Så tak fordi I så med alle sammen. Håber I tak fordi I så med. Ser med næste gang. Ja. Hej hej. Hej. Åh, de kan slås. Fight to the death. Den der vinder får den andens cookies og lever endnu længere hernede i kælderen. Nej, nu er jeg sgu ikke til det. Nej.